Vi er til stede, fordi vi faktisk synes, det er en vigtig opgave at sørge for, at der kommer folk godt videre. Det er dygtige folk, som bliver sagt op og står i en uheldig situation, og det vil vi faktisk gerne hjælpe med at få plukket nogle gode folk videre. Vi har fået nogle spændende profiler med hjem, som vi bestemt kan arbejde videre med. Vi vil rigtig gerne fastholde folk i lokalområdet. Vi skal stå sammen hernede, og vi skal sørge for, at vi har de bedste kandidater til at drive en fed del af Danmark. Det vil vi gerne støtte op om. Jeg synes, det har været et glimrende arrangement og stor ros, at de har fået det stavlet på benene i så kort tid. Vi vil gerne støtte op omkring de ting, der er, især i sådan en svær situation, som de er i. Det har været nogle gode snakke, virkelig gode snakke. Det er jo nogle gode mennesker, og vi skal fastholde de gode medarbejdere i Padborg. Jeg synes, det var en rigtig fint arrangement, og jeg var faktisk imponeret over, at alle er så åbne og tager en snak og være ærlige, hvad det angår med situationen, også ved vores egen virksomhed. Det findes mange mere muligheder og virksomheder, og jeg er åben og spændt på noget nyt, så jeg er imponeret over det. Ja. Dem, der står for virksomhederne, de vil have folk ind, og jeg vil rigtig gerne i kontakt til dem. Så det har givet nogle gode oplevelser, at vi er så tæt på hinanden. Og så tager jeg noget motivation med os, så det glæder mig til at komme hjem og køre videre med det og lave nogle fede ansøgninger.